Kære forfattere, dansere, spillemænd, gæster og værter. Tak fordi I alle sammen er kommet her, så vi sammen kan fejre udgivelsen af en ganske særlig bog. Vi står nu med et fornemt værk og en unik dokumentation, der er gravet frem og nu skal formidles på blændende vis. Det er jo herligt at være i de her historiske og flotte og smukke omgivelser. Vi er så glade, at I er her i dag, og vi håber, det starter en god tradition. I Lejre Kommune, der har vi så mange fysiske beviser på tiden, hvor vi blev danskere. Nu har vi også et fysisk bevis på tiden, hvor vi blev dansere.